Den 21. februar 2007 døde en af Nuuks mest markante personligheder, erhvervsmanden Svend Junge. Det skete efter lang tid svær sygdom, og Svend Junge havde haft god tid til at forberede døden. Og i den forbindelse besluttede han i juni 2006 at skænke Nuuk Kunstmuseum til Nuuk Kommunia. Samtidig indvilligede han i at fortælle lidt af sin historie til kamera, og det er der nu kommet to programmer ud af. I dagens udsendelse hører vi med Svend Junges egne ord om, hvordan det gik til, at han kom til Nuuk, og hvordan det gik til, at han blev kunstsamler. Jeg kom herop i 59 med første skib efter Hans Hetorp forlis. Og det var meningen, jeg skulle til Egesminde og lægge noget linoleum om på en sygeplejestation, der var blevet brandskadet eller vandskadet. Men da jeg kom derop, der var ingen linoleum kommet. Så de sagde, at jeg skulle tage videre til Jakobshavn og arbejde i Jakobshavn. Så sagde jeg, nej, det skal jeg ikke. Jo, det skulle jeg, for jeg var tømrer, og det var ministeriet, der betalte min rejse op. Så indtil det linoleum kom op, der kunne de sætte mig til alt muligt andet. Så sagde han, nej, det kan jeg i hvert fald ikke. Så skal jeg bare hjem igen. Jeg er ikke kommet herop for at arbejde som tømrer. Jeg er op som linolensmand, og jeg er aflønnet ved Expanco-kompaniet. Nej, det var jeg ikke. Det her Grønlandsministeriet, det var dem, der nu var min aflønner, så længe jeg var på Grønland. Men jeg fik da lavet så meget vrøvl, at man til sidst kom og sagde til mig, at hvis jeg tog til Godthåb og reparerede noget linoleum på SANA, som det hed dengang, altså sanatoriet, tuberkulosesanatoriet, at så skulle de betale min hjem op- og hjemrejse. Så sagde de, det ved jeg skulle da blæse på, så den får jeg betalt af firmaet alligevel, altså det. Men de blev jo ved at pege for mig, uha, det var landets hus der, det kunne da også være sjovt at komme ned og se det, nu jeg var heroppe og så videre. Så siger jeg, nå ja, det er så også i orden. Jeg er jo linoleumsmand, og det er jo det, jeg skulle op og lave, så enten jeg laver linoleum i Egesminde, eller jeg laver det ned i Godthåb, det kan jo være det samme, så jeg tager til Godthåb og reparerer det. Så jeg kom så her ned til SANA, som det hed dengang i dag, der her, det er Dronning Ingrids Hospital. Og der havde været en mindre brand, og så havde sprængt landlægene selvfølgelig fuset vand ud over, så linoleum var bulet op. Og det skulle jeg så reparere og lægge om. Og det resulterede jo så i, at i den tid der var der jo ikke nogen hotel i byen. Der var et gæstehjem, men os der arbejdede på Dronning Ingers Hospital, vi skulle spise i, eller SANAS, som det er, vi skulle jo spise i deres kantine. Og der var lillemor, hun var i køkkenet derovre. Så træf jeg hen, og så kom jeg ikke længere. Og det var jo altså i 59, og der var jeg med det første skib op efter Hans Hetoft. Dengang der skulle man jo ind til København først, og så skulle man vaccineres mod tuberkulose. Og vi var en 12-15 håndværker, der var kommet ind, og vi boede nede på noget, der hed Hotel Viking. Og der ventede vi så på, at nu skulle skibet komme hjem, som jo desværre aldrig kom til Danmark. Hans Hetoft. Og der fik vi så at vide, at den var desværre jo ramt et isfjeld og var sunket på vejen hjem. Så vi kunne godt tage hjem til de respektive byer, vi kom fra, og så ville vi få nærmere besked om, hvad tid vi skulle til Grønland. Det blev i hvert fald ikke foreløbigt. For så blev der vedtaget, at der måtte ikke sejles over Atlanten før efter 1. maj. Så alt skibsalads over Atlanten, det blev annulleret ind til 1. maj, så blev vi kaldt til København igen, at nu skulle vi afsted også, der havde været derovre, og skulle have været med Hans Hetoft nummer 2. Man kalder jo altid skib fra Danmark til Grønland nummer 1, 2, 3 antal gange inden for det år, og så begynder man forfra næste år med 1'eren igen. Så, og vi skulle have været op med Hans Hetoft 2. Men nu kom vi så op med dronning Alexandrine i stedet for, også populært kaldt dronningen, som sejlede på København og så Grønland. Den kom vi så med op, og det var som ikke fordi, det var særlig fornøjelig tur. For på denne tur, der havde vi jo
de forskellige honoratiores med fra KGH, Hans E. Christiansen og Børge Ibsen, og vi havde, Gunnar P. Rosendahl med fra GTO, og vi havde sådan flere af de prominente personer med inden for Grønlands Styrelsen. Og da vi så dagen før vi kom til Hans Hedtofts sidste position, der blev der over højtaleren sagt, den vil vi være ved i morgen ved middagstid, og der er tvungen gudstjeneste, så alle bedes venligst stille på dæk til gudstjeneste. Og der var sådan en dansk præst med, der var en færøsk præst, for der var et færøsk besætningsmedlem. Der var en norsk præst med, fordi der var to nordmænd med os. Og så holdt de forskellige præster jo en ganske kort gudstjeneste, og Hans E. Christiansen fra Kongelig Grønlandske Handel og Gunnar P. Rosendahl holdt det henholdsvis fra KGH og fra GTO en mindetale over de, der var gået tabt ved forliset der. Og så var der jo så ellers kaffebord bagefter. Det hele det tog cirka 2 timer. Der blev kastet en masse kranse ud over siden også fra de forskellige organisationer. Og det hele tog et par timer, hvor der så var kaffe, men det var ligesom, der var ikke nogen, der skulle ind og have kaffe. Det var ligesom, der blev en trykket stemning på skibet, efter at have ligget stille, for det var fuldstændig havblik, da vi lå stille der. Og der var et orgel med, der var stillet op på lugekarmen, eller på lugedækslet. Og der var en organist med, der spillede nogle salmer, og der blev sunget salmer, og det var meget højtideligt, meget gribende. Men samtidig så småregnede det sådan rigtigt, og vi stod der, vores regntøj og sager, det lå jo ned i vores kuffert i lasten, så vi var igen en blød til skinne. Så det de 2 timer var gået, der var der ikke nogen, der skulle ind og have kaffe. Nej, jeg tror, alle gik ned og lagde sig på køjen, og der var faktisk heller ikke nogen op til aftensmad, udover lige dem, der skulle være på skivet. Ellers tror jeg nok, de fleste, dem så man ikke før næste dag til frokost, de fleste. Det var ligesom, der kom en trygge stemning på skivet. Men det var altså min tur til Grønland, hvor jeg så kom herop og kom ned og arbejde på Dronning Ingers Hospital, som dengang hed Sana. Og der var der cirka 200, tuberkuloseramte patienter. Og de skulle jo holdes beskæftiget, for de lå der jo mange i både 3 måneder og halve år, før de var helbredt. Og det er jo ikke en sygdom, man som sådan ligger i sengen. Man går jo op. Og så for at holde disse mennesker beskæftiget, så stillede Grønlandsministeriet 3 barakker til rådighed, hvor at man i den ene sag lavede skinarbejder, i en anden lavede man benarbejder, i en tredje lavede man perlearbejder. Og da vi kun boede 1.500 mennesker i Godthåb, så var det jo ikke nemt for alle de patienter med alt det arbejde, de lavede, at komme af med det og få det afsat. Materialerne dem fik man forærendes af hospitalet, og de ting, man så lavede, dem måtte man gerne sælge, de penge, man fik, det var jo så selvfølgelig ens lompenge. Så jeg kan da godt sige, en stor part af de der dubbelakker, som jeg har her nu og nede i de andre lokaler, de stammer fra patienter, der sag og lavede dem ned på det, der i dag her Dronning Ingers Hospital. Og de var jo lykkelige, når de får sådan en dubbelak, hvad enten den var i træ eller ben. For materialerne havde de jo fået af Sana. Men så var de jo lykkelige, hvis de kunne få en, ja, 50 kroner for en dårlig og 100 kroner for en god figur. Det var meget. Og selvfølgelig var det da også mange penge for vi andre. Men for patienterne, der ikke fik lommepenge, jeg tror, de fik noget med en 10 eller 12 øre i ugen i lommepenge. Men hvad vi andre, vi fik 5,5 kroner i timen, så det var selvfølgelig også mange penge for os. Men de kom jo selvfølgelig til læger og sygeplejersker, og vi sælgte alle deres figurer og deres dubbelakker og deres ting og sager. Og mange gange så stod de også med tårer, vendte øjen, for de skulle hen og købe nogle flødekarameller eller tyggegummi eller et par stykker cigaretter, for cigaretter solgte man jo i stykkevis dengang i kiosken. Man havde ikke råd til at købe en hel pakke, man købte jo bare sådan et par cigaretter. Og der solgte de så de figurer for at få lommepenge. Og jeg tror, det startede op der så med, at så har det så udviklet sig til, at så synes jeg, det var sjovt også at begynde at samle på malerier og andre ting i forbindelse med
det de lavede. Nu må man jo ikke tro, at meget af det, de lavede dernede, at det var kunst. Det var ligesom meget brugsgenstande. Men det får vi se, når vi kommer i de andre rum. For eksempel sådan ting som til drenge, der lavede man en kajak eller en hundeslæge med hundespand for. Det var legetøj. Man kunne ikke gå ned til, hvad her det, Lego legetøj og købe Lego. Det var der ikke noget af dengang heroppe. Og man kunne heller ikke gå hen i legetøjsforretningen og købe en brandbil til lille Peter. Det var der ikke noget af. Så man brugte så det, at man skar en hundeslæge og nogle hunde. Og det fik de så i fødselsdagsgave og julegave. Og til pigerne, der skar man dukker, hvor man så malede dem. Eller også så lavede man dukkehuse. Og drengen, de fik jo som sagt altså en kajak eller en hundeslæge eller hundespand. Hundepiske, alt efter om det var fødselsdag eller julegaver. Men det startede faktisk med, at det var gaver, de lavede, som nu så er blevet til. Jamen nu er det jo kunst. Der var jo også en enkelte grønlænder, der gik og malede dernede, men mange gange så var det jo noget forfærdeligt klatværk. Men så kom Grønlandsly jo til heroppe, og de fik en hangarmester, der hed Kurt Voldsen. Og han var meget kunstinteresseret og havde en kunsthandel samtidig hjemme i Danmark. Og han begyndte at tage grønlandske kunst op, særligt Emanuel A. Petersen, Harald Moltke og de der kendte. Der tog han deres malerier herop, og så havde han salg af malerier. Man kunne komme hjem til ham om aftenen, når han havde fået sådan en sending på 10-15 stykker. Så kunne man komme hjem og se dem. Og de var jo heller ikke så forfærdeligt dyre dengang. Der kunne du godt få et rigtig pænt maleri for 500-700.000 kroner. I dag, der koster de jo, ja, med det 5-6 dobbelt. Der er der enkelt af de, Emanuel A. Petersen, der hænger her, der har kostet både 30 og 40.000. Og i dag, der er de rigtig i kurs derhjemme. Jeg ved ikke, hvad der er sket. I det hele taget, Grønlands kunst, og det gælder både malerier og dubbelakker, fedtsten. I det hele taget alt. Det er røgnet i nogle forfærdelige priser her på det sidste. Så jeg er begyndt at stoppe lidt nu. Nu kan kommunen jo se, om de vil fortsætte med at købe ind. Jeg har jo købt en del af de nulevende kunstnere, for det her jo, som sagt, altså for- og nutidskunst. Og derfor er vi jo nødt til at have noget af nutidskunstnerne. Men ikke for at genere dem, eller for altså, de har lige så ret til at være her som alle andre mennesker jo. Og i Danmark i dag holdes der jo forskellige kunstudstillinger, hvor altså man kan billedet ikke se, hvad der er op og ned på billedet da. Og det er ikke lige min hobby, men altså, man skal jo heller ikke lige tage, hvad der er ens hobby, fordi der er jo mange andre, og de vinder jo mere og mere frem, de moderne kunstnere. Men jeg har mere den opfattelse af, at det er fordi, de forstår ikke at male naturen. De kan ikke male naturen, som de gamle kunstnere kunne. De kan bare stå og sætte en hel masse farver sammen, og så er det kunst. Det allerførste, jeg købte, jeg tror nok, det var, torvet nede i Julianehåb. Og så købte jeg et par fjeldbilleder af ham, for jeg kunne godt lide den aftensol, når den gik ned, og den gav skær ind. Han har jo en fantastisk evne. Prøv at se det lige bagved dig, med solen til at give skæret hen i vandet der i bølgerne. Man kan se bølgerne lige så stille, ikke? Og så aftensolen, der spejler sig hen. Og ellers er det mørk omkring, sådan det er et aftenbillede, eller lige før det er ved at blive nat. Altså det var han jo fantastisk til at kunne få solen frem, og få stemningen frem i billederne. Det havde han en helt fantastisk evne til. Og der har jeg de to ældste grønlandske pengesæle, der overhovedet blev fremstillet heroppe. De blev håndnummereret og håndunderskrevet. Ikke noget med maskinnummerering og maskinnummerering. Det er de to første grønlandske sæle. Og der, den ene gældte for... Er det, dem? Det er jo mine briller. 10 skilling, ikke? Og 6 skilling. Det var de første, vi fik. Så fik vi dem jo så sin hen med dyr på, hvor de kom til at have ører og kroner, ikke? 50 øre, så 1 krones, 1 krones, 5 krones, 10 krones, 50 krones.
Og her er også nogle af de lidt sjældne, der er oven i købet. Der er ikke andet nogen få eksemplarer. Og vi fik jo først metalmønter her i 36, her på Vestkysten. Der havde de allerede haft dem over på Østkysten i 100 år. Der havde de der i Amagerland. Thule havde sin egen. Knud Rasmussen havde sin egen, brændte i USA. Krævelitbuet, de havde de første. For 150 år siden, så for godt 100 år siden, så fik de nogle pæne at lave i USA. Værdig flotte mønter. Dernede, de havde deres egen mønter. Nej, det, vi fik jo først vores mønter her, dem fik vi jo meget sent. Dem fik vi jo først i 30'erne, 36. Ja. Og der fik vi så 5 kroner, og så fik vi 3 1 kroner i striv med et par års mellemrum. Og så 50 øren. Og så fik vi 25 øren med hul, og 25 øren ude i hul. Og det der, det var jo helt bindegalt. Det var, man udgik for 25 øre herop. Så lå man nogen lav i USA, og der sendte man bare en dansk 25 øre over med, hvad her er det, hvor stor den skulle være i omkreds, og hvor meget den skulle veje i vægt, for det skulle være sådan, en kunne bruges i automaterne, ja. Hvis man skulle trække cigaretter eller andre ting. Og der var der hul i de danske 25-ører. Så tror man også, man i USA skulle lave hul. Men loven siger i et dansk lov, du må ikke lave genbryg og hul et rigsmonogram. Nej. Der sidder jo et rigsmonogram. Så de blev øjeblikkeligt inddraget igen. Så dem kom der ikke ret mange ud af. Derfor, de kostede sgu 300 kroner per styk. Uden hul, ja, kostede de bare 15-20 kroner. Og det samme er der med 1 krone, der fik vi også 3 forskellige 1 kroner. Og 5 kroner i dag, den er også for øvrigt. Så de der 5 kroner der, det er de gamle vi havde i pengesæle, før vi fik dem i mønter. Så hvorfor har der 3-5 kroner hængende her? Det er fordi, det er den aller sidste, der blev udgivet. Der har Hans E. Christiansen og Børge Ibsen underskrevet. De er ikke ret meget værd, de lever den dag i dag begge to. Næh, så kommer den her, hvor olden dog. Og hvad her han? P. Svendstrup. De er jo døde for mange, mange år siden, ikke? De er straks mere værd. Men så kommer dem, der er noget værd. Daggaard Josefsen og Bramsnes Pedersen. Mm. De koster penge nu. De er dyre. De der, ja, de ligger i dag på 1700-1800 kroner per styk. De der, de ligger ned på en lille tusse. De der, de ligger på en 500 kroner sal. Det er underskrifterne, der gælder der. Det er det, der. Ja. Men ellers har vi jo så haft så spisebilletterne op i Sønderstrøm. Kan I huske dem? Når vi landede derop med SAS i gamle dage, så blev der sagt, at ja, du kommer ikke til Godthåb før i morgen, eller om 3 dage, eller 4 dage, men her har du så til 3 dage. Ja. Så fik man 3 morgenmad, 3 frokost og 3 aftensmad, og 3 eftermiddagskaffe eller aftenskaffe, det kunne man bruge lige som man ville. Fik man sådan til 3 dage, og hvis man så sagde det efter 3 dage, så fik du bare til 3 dage igen. Dem kunne du så aflevere i stedet for. Og kultegnene, det er jo meget brugt op før i tiden. Sådan når man skulle give en fødselsdagsgave, eller en julegave, eller for den sags skyld også bryllupsgaver. Det var så let at gå ned til Kongelig Grønlandske Handel, og så bare købe 5 kilo kul, eller 10 kilo kul, eller hvad nu. Hvor meget man ville give dem i gave. Og så putte den i en kuvert, og så skrev tillykke med fødselsdagen, eller tillykke med brylluppet. For kul kunne de jo altid bruge, ikke? Det var jo kulfyr alle steder. Der var så engelsk kul og grønlandsk kul. Grønlandsk kul, det var billigt, fordi det var... Nej, udenlandske kul, undskyld. Engelsk kul jo, det er udenlandsk. Og det der, det var grønlandsk. Grønlandske kul. Men de var billigere, de kostede ikke andet det halve af, hvad udenlandsk engelsk kul kostede. Det var jo fandme også halv sten, og det var det halv af discoøen, man fik, når man købte en sæk kul, så fik man så en halv sæk discoøen der fra kulbruget deroppe. Men de der gamle pengesæle, de er jo en bundegård værd, de er jo ikke til at få fingre i dag. De ligger på auktioner, du kan sige, det er slet ikke til at byde på dem. Og jeg havde næsten en komplet samling, men så var jeg jo heldig at have indbrud, og jeg kunne ikke rigtig få politiet til at gøre noget ved, så jeg må selv ud med et par mænd og støve op, og der har vi så fået fat i det, der er her tilbage. Men jeg har ellers haft den næsten komplet. Jeg har kun manglet nogle få stykker. Så det er forbandet ærgerligt. Men mønteren, som faktisk er dyrere,
Dem havde de sgu ikke rørt. De her, de er vitterlige. Ja, jeg vil så sige, den ramme der, den er faktisk dyreren selv, de to der. Men dem havde de bare ladt. Mønterne havde de skulle ladt hænge. Det var ikke noget. De havde bare taget alle penge selv. Fandes også. Der er ikke at gøre ved. Og det der, det er jo da jeg havde guldpigerne heroppe. Dem har jeg haft op to gange. Og det vil gav en mægtig piv i, hvad her det, i sporten. De fortalte, statistikken viste, at tilmeldelse efter guldpigerne havde været heroppe, og de grønlandske piger, de så, hvor sjovt det var at spille håndbold, så fik de nogle tilmeldinger. Det steg året efter helt fantastisk. Og det andre der, det er jo Godthåbs håndboldshold, eller undskyld, fodboldshold, de fire der. Det kommer så af, de kom til mig for nogle år siden og spurgte, om ikke jeg vil sponsorere. Så siger de, har I ikke, ralt til at sponsorere for jer? Nej, de siger, at fodbold, det er en drengesport, det er ikke en pigesport. Vi kan give os til at spille håndbold i stedet for. Så de vil ikke sponsorere for os. Og så er vi jo ikke nået at blive en grønlandsmester nogensinde. Nå, siger jeg, ikke det? Nej, det var de ikke. Så siger jeg, det er da også lige meget. Godt, så sponsorerer jeg for jer i år, og hvis I bliver grønlandsmester, så skal jeg sgu sponsorere for jer til næste år også. Men bliver ikke grønlandsmester, så sponsorerer jeg kun i år, færdig, så er slut. Det der, det var første år, anden år, tre år, fjerde år, nu fandme, fire år i træk, at de blev grønlandsmester. Så fik de pludselig noget at spille for jer. I sin tid, jeg har siddet i Godthåb kommunalbestyrelse, der har jeg fået æres. Jeg blev æresborger der i Nuuk Kommune. Ja. Og så her for 7 år siden, der fik jeg, hvad her det, Nationat, eller hvordan er I udtaler? Nationat. I sølv. Og så fik jeg en her i februar i guld. Og det er det sgu kun 18, der har fået. Nej, 36, der har fået. Den er udgivet i 18 år. Ja. Og man udgiver 2 hver år. Jeg kan se der, jeg har jo fået en liste over, hvem der har fået den. Og der kan jeg se, det er prins og prinsesse og en grevdit og en grevdat, og så ellers embedsmænd, der har siddet i embedet i 50 år eller mere. Du. Så, men du har jo også siddet i embedet i snart. Jo, jeg har sgu også snart siddet i 50 år nu, og jeg mangler kun 2 år, så har jeg været her i 50 år. Ja, jeg har jo en sjov relief der. Den har jeg fået af en ingeniør Lumholdt, som var ansat ved GTO i sin tid. Og han har også været op på Thulebasen, hvor han ansat personale til Thule og Sønder Strømfjord. Men på det tidspunkt der var han ved VTK, Rik Thomsen og Kær, og var nede i Fiskenæsset og bygge en ny butik og et bedingsanlæg. Og så bliver han ringet op en dag af kommunaldirektøren her i Godthåb og sagt, huha, vi skal have dig til at gøre os en tjeneste. Grundlæggeren af Fiskenæsset, hvad her er han? Ja, han er pastor, han er her pastor Olsen, så vidt jeg ved. Der skal sættes en mindeplade op, for det er 175 års dagen for grundlæggelsen af Fiskenæsset. Og han gik altid, han havde sådan, der skal der ligge trænhuset. Der skal der ligge kirken. Der skal der ligge skolen. Så gik han altid med en finger ned af og pegede. Og så blev man enige om, at man skulle lave et relief. For han har også sagt, at der skal Fiskenæsset ligge. Her skal byen ligge. Midten af Fiskenæsset. Så stod han og pegede ned i jorden. Og så får man lavet en tegner, der laver et relief i Danmark. Og det skulle man så have lavet i kover og have sat op. Men så 14 dage før det hele det skulle ske, borgmester Peter Torp Høge med landshøvding og hele herligheden skulle derned og indvide den her mindetavle. Den skulle skrues op hen ved kirken på en af stolperne ved kirken. Eller ved døren ind til kirken. Og der sker så det, at vi kunne ikke forstå, hvor den mindeplade blev af. Så man ringer så fra Peter Høge. Han ringer hjem til det her bronzestøveri og siger, hvor bliver den her mindeplade af, vi har bestilt til. Så må de jo til dagen efter ringe op og fortælle, det var noget forfærdeligt noget der. Den havde man fuldstændig svedt ud. Den lå ved et bronzestøberi nede i Tyskland og skulle støbes. Og nu har de haft fat i bronzestøberi, men de kunne simpelthen på nuværende tidspunkt, det kunne de simpelthen ikke nå.
så havde han sagt, hvad skal vi gøre, den skal udstilles på og skrues op på kirken på 175-årsdagen, og der kommer en stor delegation derned. Jamen, vi kan lynhurtigt få støbt en i beton, i cement, og den kan vi bronzere sådan med bronzemaling, at man kan godt se, om det er en bronzeplade eller ej. Jamen, det er fint, gør det. Så hitter jeg ud af, hvordan vi får den til Fiskenæs, og så snakker han med, hvad her, det er luftvåbnet af marinen, og de lover, at de fra Værløse hjemme i Danmark, når de får den, vil flyve den op til Grønnedalen. Eller Narsarsuaq. Der vil de flyve den op til Narsarsuaq, og der vil de sørge for, at en af marinekutterne lå og fik den ombord, og så skulle han sejle op til Fiskenæsset og aflevere den til Lumholt, som har underskrevet det brev der om sandheden af hele beretningen. Og der kom de så og afleverede den her til Lumholt i beton, og han farede jo pænt op og havde lavet en ramme, og den blev sat ind i den her ramme og gjort fast til kirkevæggen, og næste dag, der var klæde over, kom de ned, og det holdt stor tale, og rødvin og kransekage, så er jeg ikke i anledning af grundlæggeren, pastor Olsen der, af Fiskenæsset. Og så gik der sådan et par måneder, så kom den rigtige frem. Den kom for øvrigt op, skriver han Lumholt, på samme måde med luft, våbnet til, op til Narsarsuaq, og så med en kutter fra Narsarsuaq og op til Fiskenæsset. Og så skulle Lumholt sørge for at få dem skiftet ud i al stilhed, men der var det allerede rygtes. Det var jo rygtes, at det er sgu vist ikke den ægte, den der. Men så den gjorde husmorforeningen krav på at få, og Fisker- og Fangerforeningen gjorde krav på at få, og sportsforeningen dernede, der er en sportsforening i Fiskenæsset, de ville også have den til deres, sat op hen i deres hytte af grundlæggeren af Fiskenæsset. Men nej, sagde Peter Torp Høgh, nej, den skal bare helt af vejen, den skandale, den skal ikke ud, så den kan du bare knuse og smide væk, eller smide i havet på vejen hjem til Godthåb. Nå, han smed den selvfølgelig ned i skiv, da han tog tilbage til Godthåb, efter at have været dernede et halvt års tid. Da han så kom til Godthåb, så gik han om for at aflevere den på kommunekontoret. Men nej, nej, den vil de overhovedet ikke være ved. Den kunne han smide på dumpen. Væk med den, den skal væk. Der er ingen, der må vide det. Og så pakkede han i sit flyttegods og tog den med hjem til Danmark. Da han så hørte om museet her, så synes han, nej, det er sgu sådan en sjov historie. Den hører sgu hjem på museet, at den er blevet indviet som hver den originale mindeplade for Fiskenæssets grundlægger i Godthåb Kommune. Og spurgte om jeg var interesseret i at få den sammen med, så ville han skrive et brev om hele historien, hvordan det hele det var gået for sig. Det sagde jeg da selvfølgelig ja til. Så nu står den altså der og låst inde nu. Men den kommer de jo nok en dag fra Fiskenæsset at være nu. Den 21. februar 2007 døde en af Nuuks markante personligheder, erhvervsmanden Svend Junge. Det skete efter længere tids sygdom, og Svend Junge har haft god tid til at forberede, hvad der skulle ske med hans ejendele efter døden. Blandt andet besluttede han i sommeren i juni 2006 at skænke Nuuk Kunstmuseum til Nuuk Kommunia. Samtidig indvilligede han i at stille op foran et kamera og fortælle lidt om nogle af alle de billeder, der er på Kunstmuseet, og det er der nu kommet to tv-programmer ud af. I dagens udsendelse, den anden af de to programmer, fortæller Svend Junge blandt andet om sin store glæde ved grønlandsmaleren Emanuel Petersen. Ja, folk de kommer jo normalt den vej ind. Det er indgangen til museet og op ad trappen her, og så løser de deres billet her ved kassen. Men der stiller de jo mange gange det spørgsmål,
Hvad er det for to, der hænger dernede? Jamen, det er grundlæggerne af museet, bliver der så forklaret dem. Her er fru Junge, og det står for øvrigt på skilt dernede. Og det er malet af en af Grønlands meget kendte kunstnere, Christian Rosing, som arbejder både i sten og ben, fedtsten og i maleri. Han behersker alle de forskellige ting inden for kunst og husflid. Vi befinder os i her nu, det er Emanuel A. Petersens stue, og der hænger kun udelukkende hans malerier, og det samme i den lille stue i forlængelse af den. Dog er begge de to monter ikke noget med ham at gøre. Det monter her, det er udelukkende ting fra Amarsalik, eller Østkysten, må man hellere sige. Og der er jo en del trædubelakker. De lavede deres dubelakker i træ derovre, de havde jo meget drivtømmer. Og det samme, det er skrinene. Der er aldrig nogen her på Vestkysten, der har hittet ud af at lave skrin. De blev lavet derovre, om de så har været til at samle penge i, eller smykker, eller hvad, det ved jeg ikke, og det kan man heller ikke rigtig få oplyst. Der er kun to grønlændere derovre, der har snittet disse skrin og lavet dem. For øvrigt meget pænt håndværksarbejde. Og det underste hernede, det er en drikkespand. Hvis I lægger mærke til det, så er der en drikketun på med sugerør, der går helt ned i bunden. Og den putter man knust i om aftenen, når man går i seng. Og så når man vågner og godt tørstig, ja, så skal man bare have fat i tunen og drikke. For ved siden af står der en spand nøjagtig mage til, bare uden drikketug. Det er en tissespand. For man samlede jo urinen i gamle dage til at blødgøre skind og gav skind. Der brugte man urinen. Og damerne, de brugte den også, når de skulle have deres hår rigtig pænt glatte til dans og til sager. Så blev det jo godt smurt ind der. Det glinsede jo fint. Så man skal passe på at tage den spand med drikketugen, når man var tørstig. Men ellers er det jo så typisk østgrønlandske dubelakker. Monteret her, det er Johannes Kreutzmann fra Kangamiut. Han var som en stor knægt uheldig at falde og slå sit hofte eller sin ryg, så han kunne ikke rigtig følge med de andre grønlændere ud på fiskeri og jagt, så han sad derhjemme. Og hans tidsfordrev, det blev så at snitte figurer. Og han er født i 1862. Hans far var dansker, og moren grønlænder. Hans far var for øvrigt dansk kolonibestyrer deroppe. Og disse figurer her af Kreutzmann, de er meget eftertragtede af museer, både i Danmark og Holland, Tyskland og andre steder. De kæmper alle sammen om at få fat i hans figurer. Og han har snittet et skilt i 100, der er udgivet en bog alene. I den der er der 130 figurer, som han har snittet lige fra sparebøsser. Og der må have været mange gravide kvinder dengang, for jeg kan se, alle hans kvinder, de er næsten med stor mave. Og det ved jeg ikke, om han har siddet som knægt og lagt meget mærke til, at alle kvinder gik med stor mave der. Men hans figurer kunne man købe for 5-10 år tilbage for 3-5.000 kroner på auktioner, og så var ligesom lige på en gang, så eksploderede det. I dag, der ligger de op i 100.000 per figur. Malling, advokaten Høj Godthåb, har lige købt en, den gav han 135.000 for, inklusiv salær. Så det er altså en meget eftertragtet ting. Vi har her på museet de 6 plus 3 mere, 9 i alt af hans. Dukken der, det er ikke en, han har lavet. Han har kun skåret hovedet til det. Og så er der en anden, der har lavet dukken. Men vi har fået den som en gave af en bekendt af familien. Kreutzmann. Jeg kan fortælle, men den kender enhver skoledreng her fra Godthåb. Der er jo et gammelt savn. Det er Bueskytterfjeldet ind i Godthåbfjorden på vej fra Godthåb og ind til Kappesislidt. Den ligger lige, når man runder ude ved Umenakøen. Der har vi noget, der her Bueskytterfjeldet, og der er et gammelt savn, hvor at en grønlænder og en dansker, der var heroppe, Kraslonak, som man også kaldte dem, de blev forelsket i den samme pige.
og kunne ikke rigtig blive enige om, hvem der skulle have hende. Og så foreslår grønlænderen, eller danskeren, det ved jeg ikke, jamen lad os skyde til mål sammen, hvem der skal have hende. Så man blev enige om at udspænde et bjørnes, eller et rensdyrskind hernede på en lille ø, der ligger foran. Og så gik man ellers hele turen op og om på fjellet, og så skulle man med bue skyde ned. Og den, der kom nærmest skindet, eller ramte skindet, skulle have pigen. Og først så skød danskeren, eller krasnarken, han skød først. Og hans pil, den rammer lige kanten af rensdyrskindet. Og så tog grønlænderen sin bue og skød, og han ramte lige ved sin af skindet. Men da grønlænderen kastede sig ud fra fjellet, for det havde de aftalt, at den, der ikke ramte skindet, skulle kaste sig ud, så synes danskeren åbenbart, at kan han kaste sig ud, så kan jeg også. Så de kastede sig ud begge to, så ingen af dem fik pigen, eller også hun fik ingen af dem. Sådan kan man også sige det. Og ellers er der jo ikke så meget at sige om billederne udover, han havde en fantastisk evne til at få aftenlys og aftensol til at ramme ind i toppen af fjellene og virkelig få det til at se godt ud. Se nu der som et blus inden for vinduet og et lille bål ude, og så er det ellers ved at være mørk aften, men solen er ved at gå ned, man rammer toppen af fjellet. Der har en fantastisk evne til at få alt den slags til hele tiden harmonere. For eksempel er der jo mange, der siger, det er det billede her, ikke, som er fra Amagerselik. Men så ligger skyerne, der ikke siger danskerne, når de er heroppe og ser på museet. Jo, siger det er tit. I kan bare gå ud og se på vores egen Semitsjak. Der kan man samtidig se skyerne ligge helt ned, og så toppen den rager op over skyerne. Det er sandelig ret naturligt billede, det der. Men det er man jo ikke vant til at se derhjemme. Og det samme det gælder også, han havde en vis evne til, sådan når han malede vinterbilleder, med at få sneen til at altså virkelig stå. Vi har et billede herover. Det må han have været særlig glad for. For det hænger både på Rosenborg Slot, det hænger inde på Amalienborg, der hænger der endda så galt to, en i en lidt mindre udgave. Og så i Folketingssalen, eller i derhjemme i Danmark, der hænger også en 3-4 stykker rundt i gangen der. Og det er sjovt, for det er det samme billede. Altså majoren, man ser majoren, som den kaldes det, kommer nok i form af den der kasket. Men prøv at se, hvordan han har fået solen til at ramme fjellet og ramme ned i sneen, hvor man så ser selv mere hundespor hen i sneen. Altså, det havde han en vis evne til at bringe frem, de ting der. Vi har en til jer af det her. Det er bare, hvor at før, da han kom herop fra og ned, og solen den ind og ned. Nu er det så isen, den er ved at forsvinde, det er ved at blive forår nu. For det er nøjagtigt det samme fjeld, og den hænger alle vegne hjemme i Danmark. Det er lige meget næsten også, hvad museer I kommer på, så hænger der garanteret en af majoren. Det gælder for eksempel hans nordlysbilleder. Der fortæller hans støtter, at han har ikke malet ret mange nordlysbilleder, for han var reg i mørke. Og så siger man jo også, jamen, hvordan kunne sådan en mand så overvinter herop tre gange, når han var mørk og reg, og i særdeles helt i Nordgrønland. Jamen, han led også frygteligt. Selv hjemme i Danmark midt sommer, når solen skinner, og han skulle ind og have sig en middagslur, så skulle lyset tændes. Det var en idé, han havde. Altså, han kunne ikke falde i søvn. Det er det samme, altså der er også folk, de kan ikke lide at komme ind i en elevator, og andre, de kan ikke lide at gå ind i en flyvemaskine. Han kunne altså bare ikke lide, når det var mørkt, og derfor, de billeder, han har malet, hvor der er nordlys, og det er ikke ret mange, det er ganske, ganske få, dem har han stået indendørs og kigget ud af vinduet og stået ind og malet. Han turde ikke være ude. Mærkelig idé. Men der har vi igen også her, sådan, hvordan sollyset det rammer ind i isfjellet, ikke? Se, hvordan det så skinner op og giver genskær i isfjellene. Og det er det, som mange andre malere og kunstnere har, de ikke rigtig har forstået den taktik, han har anvendt og brugt der. Ligesådan, hvis man tager hans havbilleder og ser for eksempel hans havbilleder, han havde en vis måde til at kunne få bølger og sager til at harmonere. Og ellers, de monter, der er her, det er udelukkende, dubalakker fra over fra østkysten. Ja, og de der er her, det skulle være to forskellige personer, hvis ikke tre.
Vi har ikke navnene helt eksaktlig på dem, men vi lærer i øjeblikket de forskellige bøger for at få fat i navnene på dem. For det er nogen, jeg har købt langvejs. Og der ved man jo ikke altid, hvem det er. For der er jo en ting ved en dubelak. Den sætter man ikke sine etialer i, som man gør på malerier. Fordi man vil ikke risikere, at den vender tilbage og selv rammer en. For det er jo en, man laver for at gøre sin nabo ufred eller uvenskab. Og kajakkeren der, det er dels både fra østkysten og herfra. Og det samme, det gælder dubelakkerne herovre, det er lige så meget fra... Ja, der er altså navn på nogle få stykker af dem. Det er, hvor vi har været heldige og har kunne spore, hvem der har snittet dem. For de har jo en vis stil, de forskellige, der snitter dubelakker. De har en stil, som de kører frem efter. Der er jo en sjov en midt i, ikke, som jo nærmest ikke er en dubelak, men altså ja. Det er en ørnefigur. Den har jeg i sin tid købt ned på Sana af en, der var dernede. Jeg tror, den er lavet i, hvad her det, rensdyrhorn. Det er ikke, den er ikke lavet i ben. Nej. Den er lavet i horn. Og det er formentlig rensdyrhorn. Men den har jeg fået hos Emanuela Persens ældste datter. Hun var jo med på Grønland 3 gange, hvor hun boede heroppe. Og rigtig gammel, frisk dame. I dag er hun 87 år. Og når vi er hjemme og besøger hende, det har vi været ret tit. Sidst der fik jeg de 2 billeder af hende, hvor hun fortæller, at det var, når far han tog ind i fjellet, så havde han en grønlænder til at sejle sig ind i fjordene. Og det der, det er ikke sagt, det er lige op fra Nordgrønland. Det kan lige så godt være et andet sted. Så blev han sejlet ind i en fjord, og så aftalte han, at de skulle komme og hente ham om et par dage. Og det eneste, han havde med, det var en stor madkasse og så en sovepose. Og så et regnslag. Og så gik han ellers ind, og så blev han sat af ind i en fjord. Og så sagde han, du kan komme og hente mig på onsdag eller på fredag, eller hvad tid det nu var. Og så, hvor fanden kunne man finde sådan en mand i fjellet? For han gik jo altid i sort tøj. Det ser I også der, han var altid sort påklædt, siger datteren. Så havde han hugget et dannebrugsflag på en af skibene, for man kan se, det er et splitflag med KKH's bjørn i. Så der har han jo nok hugget sådan et flag. Og den satte han så bare i fjellet, så når han skulle komme og hente ham der et par dage efter. Ja, når der er flaget op, så må han jo være her også. Så på den måde blev han her, og det er et par fotografier, jeg har fået af hende. Nu nævnte du, hun var en frisk pige. Frisk pige, ja, for Søren. Hun er 87 år og er stadigvæk lærerinde i bagning, altså svømning og gymnastik. Og hun er slank som en ål selv, og 87. Så siger jeg, hvordan dagen kan du blive ved at holde dig i? Hun farer op og ned ad trapper, når man er hjemme og henter hans dagbøg og sådan noget, vi må få lov at fotografere af. Og så siger hun, ja, men nu har de gange, jeg har været far og mor derop. Det har altid været træls for mig, fordi vi havde jo ikke ret mange penge. På Grønland kunne far jo ikke sælge billeder. Så vi fik jo kun, hvad der sådan, vi kunne få billigt. Og det var sællev og sælspæk og valkø og så videre. Så jeg har fået levertrans, så jeg kan blive 125 år, jo. Så hvad det han går der, hun får jo træn nok. Hun skulle ikke have mere træn i hvert fald. Men hun var så stolt her sidst, vi var oppe og besøgte i november måned. Der har hun været til køreprøve om formiddagen, og der var hun så nervøs. Men hun havde sat sig ind i den her køreskolebil, og så sagde han, så bakker vi lige tilbage, og så da hun har bakket et par meter, så kører vi frem, og så vender vi ned ved politistationen. Og da vi så kom derned, så sagde hun, ja, det er i orden, her er deres kørekort. Så jeg nåede ikke engang at køre i 5 minutter, så fik jeg mit kort igen. 87, du. Jeg kan da også huske en gang, jeg spurgte, jo det der, det er forresten lige, nu vi er her ved Jakobshavn, eller Christian, eller ja, hvad er det her på grønlandsk? Ilulissat. Ja, jeg har aldrig rigtig kunne udtale det. Det er kirken, før den blev flyttet, den lå jo helt ned til vandet, men når så der kælvede om i Isfjorden, så kom der nogle store, hvad skal man sige, bølger, ikke? Og de slog op og slog ind, så gjorde man simpelthen det, man flyttede simpelthen hele kirken. Med lagde nogle betonpiller, og så trak man hele kirken, efter den var blevet stivet af og gjort ved, så trak man simpelthen 10-15 meter op og satte den af på en ny sokkel, man havde støbt. Ligesom man gjorde med det gamle seminarie heroppe, den gamle røde seminarie, der ligger op, den der gymnastiksal, den flyttede man også en gang. Ja, den har jeg
blandt andet flyttet. Der flyttede vi også den ved at støve nogle betonpiller op, og så betonpiller ind under, og så med dundkraft, og så med tiger fortalger, så trak vi en centimeter for centimeter op og satte den af på sin nye sokkel. Det kostede mere, end at have redt helt skidt ned og bygget en ny i samme stil. Og den ligger stadigvæk, og der synes jeg, det er synd, man offrer et millionbeløb på at flytte den dengang. Nu kan man ikke vedligeholde den med maling. Nu ligger den og går fuldstændig tæt op. Og det er jo trods alt en fredet bygning. Jeg kunne godt lige give en spand maling en gang imellem, for det har altså kostet mere at flytte den, end at have bygget den helt splinter ny. Det er en Emanuel A. Petersen. Og du kan godt se, hvad det er. Det er, hvad her, det er den gamle marinestation. Sådan hed det jo før. Nu her, det er jo sømandshjemmet, ikke? Og du kan se, du har to vinduer ved den ene side, og så den der kvist bygget på, og så har du to vinduer ved den anden side. Så er der bygget en lille smule til, og så kommer den lange, hvad her er det, cafeteriaet. Og så herover der har man bygget hotelværelsblokken. Det der, det er branden, man havde, for i gamle dage, der havde man jo ikke elektricitet, og man havde heller ikke olieovnen derinde. Der havde man et brændefyr. Så havde man en gammel list og diesel stående hernede, for man skulle også have strøm og lys op, når det var mørkt. Og det var der alle marinesoldaterne, altså marinestationen hed den faktisk også dengang. Og så havde man en list og diesel, der stod hernede, så man skulle have nattero. Og den kører jeg hjem her. Den hang nede i Sønderjylland. Den så forfærdelig ud. Møgbeskidt, og rammen var elendig. Så sender jeg ned til Roer for at få den vasket af og gjort i stand. Og sat en ny ramme på. Og da jeg så kommer for at skulle hente den ned ved Roer, så siger jeg, nu skal du se, hvad jeg har fundet op på loftet imellem mine skitser af Emanuel A. Petersen. Emanuel A. Petersen. Sten. Altså fjeld ved dag. Fjeld ved dag. Grønt græs. Grønt græs. Rødt hus. Sort tag. Stemmer også. Semitsjak, den har du sådan lige med spidsen derovre i baggrunden. Det vil sige, at han har nok malet Semitsjak på et andet billede. Så har han lige sat den på derovre. Der har du lige spidsen af Semitsjak. Den har du der i forhold til det andet. Og der står også elværk. Og der er igen fjeld. Den skal du se over. Der han laver sådan en skitse, så sætter han, når han kommer hjem til Danmark, og så maler han maleri hjemme i Danmark. Men den købte jeg så selvfølgelig af Roer, for det er sjovt også at have den nu netop her i Godthåb, ikke? Hvor vi andre, vi også er fra Godthåb. Den stue, vi nu befinder os i her, der er det hovedsageligt J.E.C. Rasmussen, også kaldt Grønlænder Rasmussen. Han var heroppe før Emanuel A. Petersen. Han blev født i 1841 og døde på vejen hjem over Atlanten. Han faldt i vand og druknede på vejen hjem. Det var fuldstændig havblik den dag, og man havde lige rundet kappen og var på vej ned mod Danmark, men der var fuldstændig havblik, der var ikke en vind, der rørte sig. Så på den her store skåndert der stod sejlen bare og blaffet, og det skreg faktisk ingen steder. Og så tog han sit stafeli og sin maleri og sin stol, og så satte han sig op på styrhustaget for at sætte rette lidt ved nogle billeder. Står der i bogen med hans beretninger. Og han blev jo heller ikke så forfærdelig gammel, født i 41 og døde allerede i 93, hvor han altså faldt i vand og druknede. For lige pludselig så hører man besætningen på skibet, det gav et bump op på styrhustaget, så man farer ud og kigge. Og der ser man et maleri, der flyer ned i vand og sammen med hans stafeli, men man kunne ikke se ham. Og man smed så et par joller i vandet, for man kunne ikke vende sådan en. Når ingen vind der var, så kunne de jo ikke vende sådan en stor skåndert der, så manden smed et par joller i vandet og fandt så, det drev ikke ret langt væk fra skibet, der fandt man hans stafeli og et maleri og hans palet med farverne. Og det tog man selvfølgelig med hjem, ham selv fandt man aldrig. Og så havde han malet en hel del malerier, for han brugte at male oppe på Grønland. Han malede altså også skitse og tog med hjem, men han brugte imod Emanuel A. Petersen og male på stedet og have malerierne med hjem. Hvorimod Emanuel, han malede mig med skitser herop, og så lavede han malerierne hjem i Danmark. Der gjorde Rasmussen noget andet. Og det maleri der, det var oprigtigt et stykke bestillingsarbejde, der var bestilt af en englænder,
der var tilhænger af det der Herning-Hut-missionen. Og det er også Herning-Hutterne, der har bygget det, der i dag er universitetet her i Godthåb. Og der hænger det samme billede for øvrigt ned, nøjagtigt det samme billede. Hvis I går ned og kigger, så vil I se, den eneste forskel, der er, det er, at dernede, der har han et pandebånd på. Og herover dernede, der går hans kajak ned, eller pagaj ned på hans venstre side. Her går den ned på hans højre side. Ellers er det nøjagtigt ens. Vi er nøjagtigt. De samme damer med det samme røde tørklæde og hår og på samme måde. Små buttede ansigter. Og den lille fyr der, der rækker hånden op til moren midt i. Jeg har et litografi af det billede, der hænger dernede. Det er her. Og der kan man se, det er nøjagtigt det samme. Bortset fra det maleri, der er der to valer. Og se, der går hans pagaj ned på venstre side. Derover der går den ned på højre side. Og der er der kun én val. Og så har han et pandebånd på der. Det har han ikke på den der. Ellers er de nøjagtigt ens. Fjellet derinde. Det er Macronok, den ligger her bagved, og her er vejen om og ind til Kapiseslit. Øen der, det er, hvad her det? Der tog de ind på Umanakøen og byggede en kirke derinde, og nogle småhus, og anlagde en stor urtehave. Og de havde jo så stadigvæk nogle få trostilhængere her i Godthåb, som de tog ind en 3 måneder hver sommer til at kunne komme ind og fange ørder, skyde rensdyr og så plukke bær. Der er masser af bær på øen der. Og de blev så, der charterede Herning Hut-missionen konebåde til at sejle de der trosfælder derind. Så de var så derinde en 2-3 måneder og få lidt af Guds ord og så lov at skyde et dyr og fange lidt ørter og så videre. Og der er et af de billeder der, det var en skrejermester i London, han havde fabrikant, han havde en tekstilfabrik, han bestilte et stykke arbejde, hvor at Herning Hutterne blev sejlet ind til, han var selv tilhører af Herning Hut-missionen. Og den gik så, da han døde kort efter, han havde fået billedet. Og det var ikke med på den tur, hvor han omkom, det var på turen før. Og han døde så ganske få år efter, og så gik den i arv til en søn, og så til en tredje af familien. Og de har åbenbart ikke tilhørt Herning Hut-missionen, for pludselig så satte de den på auktion ved Brun Rasmussen. Og der var den sat til at vurdere til 350 til 400.000. Og normalt så starter sådan en auktion altid med, man starter ned ved det halve af det, de er vurderet til. Men den der, den startede simpelthen lige på med det samme på 600.000. Der startede den simpelthen. Og det gav jo selvfølgelig en lille gib i mig, og så sagde jeg til Helene, der står jeg af, der kan vi lige så godt stå af, for den kommer i langt over 1 million. Ja, men siger hun, den er jo flot. Ja, den er flot, sagde man. Ja, jeg står af. Og så siger hun så lidt senere, så nu lagde englænderen, der var en engelsk byen også, nu lagde han sin telefon. Og jeg sagde, hvor der sad en tysker og snakkede i mobiltelefon med en i Tyskland, hvor igen de sagde og diskuterede frem og tilbage, om han skulle gå højere eller gå højere. Og det var sådan, at til sidst så blev Brun Rasmussen, han blev sur. Og så sagde han, nu kan vi altså ikke blive ved med det her længere. Nu må den her der i Tyskland bestemme sig til, om han vil handle eller han ikke vil handle. For ellers så lader vi den gå for højeste bud her i salen. Og så siger Helene til mig, skynd dig by, skynd dig nu af by. Og jeg sagde, nej, jeg vil ikke mere, Helene. Så slår hun mig så ned på skulderen med kataloget, og det ser Brun Rasmussen, og nu kender han mig jo fra alle de gange, jeg er kommet på auktionerne jo. Så lige med det samme, så øjner han jo den, ikke? Og så siger han, så, nu tror jeg, Junge, han stod på igen. Så runder vi jo lige 1 million nu. For der stod den på det tidspunkt på 975. Og så siger han så til tyskeren med telefonen, nu må han altså til, og nu kører vi med 100.000 ad gangen. Nu giver vi ikke det pjat mere, vi kan ikke sidde og vente her 2-3 minutter hver gang, om han må forhøje sit bud og forhøje sit bud. Så nu er det altså salen i budet i dag på 1 million første gang, og så skulle han lige til at sige anden gang. Så siger ham tyskeren 1,1. Og så for at dupere ham, jeg tænkte, ja nu skal du stoppe ham. Så skynder jeg mig, jeg skulle ikke bruge 1 minuts betænkning, så jeg med det samme
op med fingeren. 1,2. Og så var ligesom tyskeren, han havde sat der og parlamenteret i 3 minutter for at få lov til at gå op til 1,1. Så han blev så paffet, han kom ikke mere. Han lagde bare lige stille røret, og så var det slut. Så den fik jeg så for 1,2 million plus salær. Og det vil jeg også nok sige, den er værd. Den er nyrenoveret umiddelbart før den blev sendt på auktionen. Og alene renovering af sådan en maleri, det er jeg i hvert fald omkring ved en 60-70.000 at få det renoveret. Så den er vi lidt stolte af. Men det er jo så også vist sig nu, at en af de byer, der gik op på 700.000, det var Nakskov Søfartsmuseum. De havde fået doneret et beløb på 700.000 af AP Møllerfondet til at købe den. Men da den røg over de 700, så er det jo lige mig, så de får ikke en krone mere. Så de faldt også ret hårdt tilfra jo. Og jeg er da glad for, at den kom herop, og det er uden tvivl også nok et af de dyreste malerier, der overhovedet hænger nogen steder på Grønland. Men så kan man jo også vende bøtten hele vejen rundt og så sige, jamen herre Gud, du kan se en buket blomster, ikke? Hvis der står en eller anden kendt kunstner under, jeg skal også sådan både 2 og 3 millioner. Eller du kan tage et par fiskere, der står og kigger ud over Skagen. Hvis der står helt af de kendte Skagens navne på, ja, så koster den 1,5 og 2 og 3 millioner for at se et par fiskere på ryggen, der står og kigger ud over Frøen og Hav. Så her har man da trods alt et billede, der er skønt. Jeg har 2 figurer derovre. Det var en dame nede fra Kolding, der ringer til mig, så siger hun, Junge, jeg hører, du er ved at lave et museum i Godthåb. Ja. Jamen, hun havde 2 træsnit af Hans Lynge. Nå, siger jeg, Hans Lynge. Jeg har sgu ikke hørt, Hans Lynge, han havde lavet 3 snit. Det havde jeg vitterlig ikke hørt, men nu ved jeg altså, han har lavet mange endda. Men jeg har aldrig hørt, at Hans Lynge, han har lavet 3 snit, så jeg sagde til hende, kan du ikke tage fotografi og sende op af den? For jeg har da ikke hørt, at Hans Lynge, han har lavet 3 snit, så send lige fotografi op af den, og så en pris, hvad du vil have for dem. Så kom der fotografi af de 2 i midten der. Den der og den der. Og så siger jeg, det er sgu da mærkeligt, siger jeg til konen. Jeg har aldrig hørt, at Hans Lynge, han lavede 3 snit. Og så er det ordentligt købet lavet af en træro, hvor det inden for inden er sort, og så er det lyst udenom. Det er for øvrigt stangensmart gjort, det er det. Nå. Men det sjove ved det hele, det var, jo, siger konen, det skal nok passe, det er Hans Lynge, der har lavet dem. Nå, siger jeg, hvorfor ved du det? Du kender da ikke hans form og snit på. Nej, siger hun, jeg kender hans form og mal på, og det har altid været kvinder med bare bryster. Nej, det har altid været kvinder med bare bryster, så det skal sgu nok passe, det er en, han har lavet. Så.